Velkommen alle sammen. Før vi begynder, lad os tage en dyb indånding og reflektere over den vej, vi har rejst hidtil i denne modul. I lektion 1 undersøgte vi det etiske landskab, afslørede de filosofiske og praktiske dilemmaer ved AI i marketingverdenen. Vi lærte, at selvom AI er revolutionerende, er det ikke neutralt. Den måde, vi træner, implementerer og indrammer dens beslutninger på, påvirker dybt menneskets opfattelse, adfærd og tillid. I lektion 2 rettede vi spotlightet mod privatliv. Vi konfronterede spændingen mellem datadrevet personalisering og brugerens værdighed, og vi så, at ægte innovation ikke bare bevæger sig hurtigt, den bevæger sig med omtanke. I dag vender vi os mod det tredje ben i etikstolen, juridisk ledelse. For når etik svigter, og privatlivets fred bliver testet, træder loven ind, ikke for at bremse os, men for at holde os ærlige. Så her er vores ledende spørgsmål i dag. I en verden, hvor AI skriver dine annoncer, rangerer dine kunder og endda godkender dit indhold, hvordan ser ansvarlig styring egentlig ud? Hvad er AI-styring egentlig? Lad os begynde med klarhed i definitionen. AI-styring er rammeværket af regler, principper og overvågningsmekanismer, der bruges til at sikre, at kunstig intelligens er designet, implementeret og brugt på en måde, der er lovlig, etisk, sikker og socialt afstemt. Det handler ikke kun om reguleringskontrollister. Det handler om at indlejre tillid og ansvar i DNA'et af dine digitale systemer. AI-styring betyder at sikre gennemsigtighed i beslutningsalgoritmer, beskyttelse af brugerrettigheder, tilsyn med højrisikoansøgninger, afhjælpningsmekanismer, når ting går galt. Hvis etik er vores kompas, og privatliv er vores skjold, så er styring den blåkopi, der gør ansvarlig AI operationel. Hvorfor vi har brug for AI-styring nu? Lad mig give dig 3 levende eksempler fra de sidste 12 måneder, der understreger hastværket. Sag 1. Rekrutteringsalgoritmeskandalen. En stor global virksomhed implementerede et AI-system til at udvælge kandidater. Men algoritmen blev trænet på 10 års data fra manddominerede roller. Resultatet? Den begyndte stille og roligt at udelukke kvalificerede kvindelige ansøgere. Der var ikke tilsigtet bias, men bias var kodet ind. Virksomheden står nu over for en milliard euro diskrimineringsretssag i Tyskland. Sag 2. TikToks algoritmiske fejltrin. Undersøgelser af TikToks indholdsalgoritmer viste, at systemet uforholdsmæssigt anbefalede skadeligt indhold, især omkring spiseforstyrrelser, til sårbare brugere. Kritikere hævdede, at mangel på tilsyn, gennemsigtighed og etisk tilbageholdenhed bidrog til følelsesmæssig skade i stor skala. Sag 3. Ansigtsgenkendelse ved offentlige arrangementer. I USA brugte et større koncertsted ansigtsgenkendelses-AI til at screene deltagere for tidligere retssager mod virksomheden. Der blev ikke givet nogen advarsel. Der opstod vrede. Juridiske skridt er i gang. Dette er ikke isolerede begivenheder. De er symptomer på et hurtigt udviklende økosystem, der overgår vores beskyttelsesforanstaltninger. De centrale søjler i juridisk AI-styring. Lad os nu gennemgå de 8 grundlæggende områder, som den juridiske styring skal tage hånd om. Gennemsigtighed. Folk bør altid vide, hvornår de har at gøre med et AI-system. Dette er især vigtigt i markedsføring, hvor chatbots, anbefalingsmotorer og automatgenererede annoncer let kan udviske grænsen. Tænk på en chatbot, der åbner med: Hej, jeg er Nora, din virtuelle shoppingassistent. Det er gennemsigtighed. Forestil dig nu en bruger, der træffer en stor finansiel beslutning baseret på råd, de troede kom fra et menneske. Det er en retssag, der venter på at ske. 2. Ansvarlighed. Hvem er ansvarlig, når AI'en går galt? Udvikleren, det implementerende firma, under nye europæiske rammer, begge dele. Denne ændring i ansvaret er en game changer. Markedsførere skal nu vurdere deres værktøjer ikke kun for ydeevne, men også for ansvarlighedsarkitektur. 3. Databeskyttelse. Jeg er alle bekendt med GDPR. Men nu strækker dataforpligtelserne sig til algoritmisk gennemsigtighed, brugerens samtykke til profilering og retten til forklaring i automatiserede beslutninger. 4. Bias og retfærdighed. Styring skal sikre, at AI-systemer testes og gentestes for diskriminerende resultater. Det handler ikke om perfektion. Det handler om due diligence og løbende revisioner. 5. Menneskelig overvågning. Styring er ikke automation uden bremser. Det handler om at designe beslutningsstøttesystemer, ikke erstatningssystemer for beslutninger, især inden for områder med høje indsatser som finans, ansættelse, sundhed eller politisk kommunikation. Sikkerhed.
AI-systemer er angrebsflader. Styring skal kræve penetrationstest, kryptering i hvile og under overførsel samt robust adgangskontrol. Hvis din AI kan kapres, kan dit brand også blive det. 7. Forklarbarhed. Brugere og regulatorer skal forstå, hvordan og hvorfor et AI-system kom frem til sine konklusioner. Blackbox-modeller bliver i stigende grad anset for at være uacceptable, især i højrisikoapplikationer. Det handler ikke kun om kode, det handler om kommunikabilitet. 8. Kontinuerlig vurdering. AI er ikke set og glemt. Styring betyder løbende overvågning, konsekvensvurdering og beredskab til at gribe ind, når mønstre ændrer sig eller utilsigtede virkninger opstår. Vigtige juridiske instrumenter og rammer. Lad os nu vende os mod det regulative landskab. EU's AI Lovegivning, AEA. Den mest omfattende AI-regulering i verden, EU-AI-loven, forventes at træde i kraft i 2025. Den klassificerer AI-systemer i 4 risikoniveauer. Uacceptabel, høj, begrænset og minimal. Højrisikosystemer, såsom biometrisk ID, ansættelsesscreening eller adfærdsmarkedsføringsværktøjer, skal gennemgå overensstemmelsesvurderinger, registreres i en EU-database og opfylde standarder for gennemsigtighed, menneskelig overvågning og risikostyring. Marker dette tydeligt. Hvis du er en marketingmedarbejder, der bruger AI-værktøjer, der tilpasser indhold, rangerer målgrupper eller automatiserer beslutninger, kan du falde ind under kategorien for høj risiko. 2. GDPR og retten til forklaring. GDPR forbliver grundlæggende, især artikel 22, som fastslår, at enkeltpersoner har ret til ikke at være underlagt en beslutning udelukkende baseret på automatiseret behandling. Denne ret kræver, at virksomheder skal forklare, hvordan beslutningen blev truffet, tilbyde afmeldingsmuligheder, fremme menneskelig gennemgang. Den algoritmiske ansvarlighedslov. Fremdeles i forslagfasen vil dette lovforslag kræve konsekvensvurderinger for AI-systemer og pålægge virksomheder at forklare og afbøde diskriminerende virkninger. Det er et pejlemærke for, hvor den amerikanske lovgivning er på vej hen mod håndhævet gennemsigtighed. 4. UNESCO-retningslinjer, OECD-principper og NIST-rammeværk. Disse globale standarder, selvom de ikke er bindende, former intern styring på tværs af sektorer. UNESCO fokuserer på inklusivitet, bæredygtighed og kulturel respekt. OECD understreger demokrati, velvære og tillid. NIST tilbyder en risikostyringsramme for teknisk og organisatorisk implementering. Overcoming Implementation Challenges. Lad os være ærlige. Ledelse er ikke let. Det kan føles dyrt. Det kan møde intern modstand. Det kræver kulturel forandring. Det kræver tværfaglig tilpasning. Men dette er ikke grunde til at udsætte. Det er grunde til at starte nu. Her er, hvordan du overvinder dem. Start med en tværfaglig revision. Inkluder juridisk, marketing, IT, datavidenskab og etik. Spørg, hvilke AI-systemer bruger vi? Hvilke data behandler de? Hvilke risici eksisterer? 2. Udpeg en ledelse for styring eller en komité. Lad være med at lægge dette over på IT. Gør det tværfagligt. Overvej en AI-etikofficer. 3. Brug testede rammer. Du behøver ikke starte fra bunden. Udnyt NIST, EU's AI-lovudkast eller ISO's AI-standarder som dit udgangspunkt. 4. Træn dit personale. Ligesom GDPR-uddannelse er AI-styringsuddannelse nøglen. Sikre, at marketingfolk, udviklere og ledelse forstår, hvad der står på spil. 5. Integrer styring i indkøb. Spørg leverandører, er jeres AI-system forklarligt? Har I dokumenteret risici? Hvilke bias-tests har I gennemført? Fremtidssyn. Lov som en katalysator for innovation. Her er paradokset. God ledelse bremser ikke innovation. Den driver den fremad. Med klare regler. Startups ved, hvor retningslinjerne er. Virksomheder undgår dyre fejl. Forbrugere genvinder tilliden til det digitale marked. Juridisk overholdelse i AI-konteksten bliver en mærkevare differentierer. Forestil dig denne besked. Vores AI er fuldt overholdende EU-reglerne. Vi gennemgår månedligt for skævhed. Vi forklarer hver beslutning. Og vi inviterer brugernes feedback. Det er ikke en ansvarsfraskrivelse. Det er en tillidserklæring. Lad mig slutte med dette. AI skriver markedsføringsreglerne om indhold, timing, personalisering, forudsigelse. Men med stor magt følger et ansvar for at regulere os selv, før vi bliver reguleret. Og når loven endelig indhenter os. Lad den finde os allerede forberedte. Allerede principfaste. Allerede i gang med at praktisere det, loven til sidst vil kræve.
For i sidste ende handler AI-styring ikke kun om regler. Det handler om, hvem vi er som profession, og hvilken slags digitalt samfund vi ønsker at opbygge. Tak.